9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, afsted! Kom så vidt i scenen! Gideon for helvede! Gideon, kom du! Jeg er stærkt! Men økonomerne ligger stærkt ud her! Økonomerne stormer derude af! Så er statskundskaberne op, der bliver bundet i der bliver fart. Kemikeren er lidt bagefter. Gideon har en farlig fart. Statskundskaberne har en smuk svung. Stærk lavet. Så! Gideon er lige en, der bliver glædet. Gideon! Og statskundskaberne på medicin ligger side om side. Økonomerne er op. Kemikeren er til allersidst. For satan! Kemikeren er for helvede! Gideon stærk, der bliver hoppet lidt op tidligere på båden. Vi har første kvinde i båden. Statskundskaberne på yderste bane ligger side om side. Vi har to kvinder i vandet. Kom så, kemikere, I kan godt. Vi har en veltrænet i vandet. Medicin ligger for, så kommer økonomerne lige hen. Læg mærke til den positiv, medicin indtager for at balance i nul. Ej, det er smukt drejet over medicinerne. Sikke dama. Ej, kemikerne er helt tabt af dansen. Intalikus alkoholis. Slutter sandsyre i øjnene på de andre. Medicin fører. Og vi har medicin først. Vi har økonomerne lige bagefter, så har vi statskundskaberne, og kemikerne er helt tabt af dansen. Fiseraketten er afsted. Og pokkers. Har vi ved at glemme for økonomerne. Så har vi økonomerne. De ligger på en anden plads. Kemikerne, de har droppet det. Statskundskab skal virkelig til at op, så hvis de skal slå medicin. Du skal jo aldrig, det er jo ligesom på vandløbsbanen, du skal aldrig skrive her den bæreste hest, Esben. Det skal man ikke, de står et eller andet sted med salpetersyre klar til at kaste i øjnene. Vi har et meget lige løb lige nu. Medicin! Økonomi er fuldstændig lige! Hvor styr på økonomi! Økonomi er vandet! Økonomi er vandet! Kæmpe dame! Statskundskab er kommet godt op! Økonomi! Statskundskab er lige efter medicin! Økonomi er hele helvede til! Økonomi er over! De skal hjælpe økonomerne! Ja! Hjælp økonomerne! Kom så, Peter! Nej! Total tragedie for de rige! Kemikerne har helt glemt det! Det er altså noget, der ikke kan trækkes fra i skat, det der sker for økonomerne lige nu. Det er stærkt kommet op, ikke? Til gengæld er økonomerne godt kommet tilbage. Ej, alt er op ad bakke. Kemikeren er på vej tilbage. Den er meget lige mellem PF og statskundskab. Læg mærke til, hvor nonchalant kemi bevæger sig. Vi vil gerne høre et bifald til kemikerne. De tager det dejligt nonchalant. Medicin ligger stort i front. De en fører langhåret mand over for medicinen, der stopper frem. Kemikerne kører deres eget race. Umbilicus er på landen. ØF. De er lidt tabt af dansen. Økonomi har ikke givet op endnu. Esben, læg mærke til teknikken, når der bliver bælget øl. Der er nogen, der vælger at ryste. Jeg vil sige, det er svært at se efterhånden, hvem det er, der fører. Nu kommer medicinerne! Medicinerne kommer i land! Vi har en sejr til medicin, Ubilicus! Ubilicus! Fiseraketten tager førstepladsen i første heat! På en anden plads kommer PF! Pokkers! Er det kemi, der kommer sejlende ind på tredjepladsen? Nej, kemi sejler stadig! Vi har økonomi herovre! Der bliver hoppet i båden. Det er spildte kræfter fra økonomi og fra kemikerne. Det bliver et stående bifald for resten af turen. Nej! Kom så, Universitetsbanken. Giv den op for kemi! Kemi! Vinder af første hit bliver Umbilicus. Kæmpe tillykke. Og der kommer kemi. Alkemi er i mål. Tak til første hit. Stærkt. Giv lige en kæmpe stor hånd til første hit, Sikke Dama. Kæmpe tillykke til Umbilicus. PF bliver nummer 2. Økonomerne bliver nummer 3.